Det år, som er udløbet, er et år, der aldrig vil glemmes. I denne stund går mine tanker til dem, som i det forløbende år har mistet deres kære. Kong Frederik den 9. er død. Længe leve hendes majestæt, dronning Margrethe den anden. Guds hjælp, folkets kærlighed, Danmarks styrke. Og her kommer Danmarks kronprinspar, kronprinsesse Mary, kronprins Frederik og vinker til folket.